Jeg hedder Emil, og jeg er 24 år og har været elektriker før. Jeg valgte at læse til stærkstrømsingeniør, fordi jeg var udlært elektriker og har egentlig altid syntes, at det var spændende. Men jeg var også interesseret i, hvad der lå bag ved de ting, vi lavede. Så jeg tænkte, at når jeg var glad for teorien, så var det nok ikke en helt dum vej at gå. Til at starte med på studiet, så var det rigtig meget af det, som vi også lærte på elektrikeren faktisk. Så jeg havde lidt en oplevelse af sådan, nå, det bliver da nemt nok det her. Men så kommer det jo bare hurtigt meget mere ned i dybden. Og lige pludselig så var der også nogle ting, nogle fænomener, som man havde oplevet som elektriker, som lige pludselig gav mening. Altså, da jeg gik ud af 9. der var jeg ikke sådan specielt begejstret for at gå i skole. Men det er nok en af de bedste beslutninger, jeg har taget, tror jeg. Fordi at det er så stor en omvæltning, hvor jeg bare tænkte, hvorfor fanden har jeg ikke gjort det her før?